Jeg har kun nået 3 videoer i den her. Okay. Må jeg se, hvor? Hey, dreng, måske kan vi lige poste den her på. Hallo, prøv lige stop. Så skål. Er der nogen, der har akse? Yeah! Den er lavet af regnbue. Så se brødpartiet. De fester. Hvor er brødet? Lol, hvor er de mærkelige. Hvad for en postet ting? Bare roligt, det fyrværkeri. Hvad? Nå. Stairs to nowhere. Det skal vi have prøvet. Okay, det her det er et parkour. Nu skal I jump herfra. Hvor er du? Oh shit, it's going down. Oh my god. It is a snake that fucked up pretty fast. Jeg flyver! Vi skal bruge lightsaberen på den, så den dør. Okay, den døde. Simpelthen, den døde. Jeg spawnede nogle flere seje ting. Yes, for eksempel. Jeg synes, den her er sej. Drenge, jeg har fundet noget sejt. Drenge, jeg fandt noget sejt. Det er en rainbow snake. Drenge, den kan køre, den her. Hvad? Den kan køre, den her. Og der er sit. Fyrværkeri. Se fyrværkeri, men man virker. Man kan køre i den her. Jeg har fået fyrværkeri, prøv at se. Skal I om bag bussen? Jeg har slet ikke noget. Kom den her. Nu har jeg ikke mere. Jeg har heller ikke mere. Det er sikkert ham der Dominik. Ja, Dominik. Hallo, vil I godt komme ind i min bil her? Der er flere sæder. Må jeg se hvor? Nej, men det virker ikke sådan. Det virker sådan, at hvis jeg nu kigger på det, så kan jeg se det, jeg laver. Det er sådan, det virker. Er I sikre på, at I ikke vil køre i min bil? Jeg er i din bil. Okay, godt. Okay, så sletter jeg den. Ej, det er godt, fordi... Truck trailer. Alle sammen. Det her, det er så uhyggeligt. Simi, bare prøv at stå foran alle de her. Simi, prøv at se. Hvor er du, Simi? Simi, se. Prøv at stå foran alle de her. Bare sådan, hvor de kigger på dig. Prøv lige at vente. Prøv at stå helt stille. Jeg spurgte noget igen. Simi, de har overtaget det. Jeg sagde, at du skulle være bange. Vil I se, at de her dukker rent faktisk er i live? What? Se, den her, den er i live. Hvor? Den her, den er i live. Jeg er i live! Hvad? Nej, jeg vil med mit livsvær.
Hvordan er det nu, man... Hvordan er det nu, man drejer den sådan i luften? Vil gerne tale med mig. Vil gerne tale med mig, folkens. Er der ikke et eller andet, hvor man sådan kan dreje den i luften en ting? Seriøst, laver vi en ny video nu? Lal. Okay, det her er den fedeste bil, drenge. Seriøst, det er en bil. Seriøst, det er dig, der gør det. William, lad lige være. Det er ikke mig. Hvad, William? Det er ikke særlig sjovt. Hvad er det? Okay, den her bil virker ikke engang. What? Hvor er jeg, Simi? 1, 2, 3, 4 inde på serveren. Nå, ja, det giver mening. Skal vi joine en anden server? Men seriøst, hvorfor kan I ikke bare lave en video, der er længere? Hvorfor kan I ikke bare koble dem sammen? Det kan man også. Så gør I det. Men det, så skal man bruge et editing-program, og det har vi ikke. Så installér det. Okay. Så laver jeg en ny video, og så bagefter så sætter jeg det sammen. Seriøst, lad nu være med det der pis. Det er ikke sjovt. Undskyld, jeg vidste ikke, at lysværet ødelagde båden. Jamen, det gør det jo sjovt nok. Ja. Wii! Nå. Fanden blev jeg af. Ah! Okay, det her det er bare det cooleste, nogen har set. Au. Jeg bruger også! Den er vej! Okay, Jeg har et det ligner rent problem! faktisk, vi use the force. Hvor blev den af? Jeg var i stadig YouTube. Ja. Simon, eksploder den! Nej! Eksploder den! Eksploder den, Simon! Tryk på E, og så eksploder den! Wow! Nu flyver vi! Vent. Nej, det er mig! Hey, den her kan faktisk flyve. Prøv at lade være med at styre den. Jeg kan selv styre den. Ja, det kan jeg. Prøv at lade være, jeg kan styre den. Eller kan jeg? What? Jeg tager mig selv i skridtet. Nogen, der har brug for medic? Nej. Kom, alle sammen herinde. Ind til dukken. Der bygger vi et hus, okay? Hallo? Ja. Hvad laver du? Okay, hvad hedder den der? Hvordan har du spawnet? Nej. Han flyver rundt i den. Hvem fik jeg til at skyde på dig? Nå ja, jeg skal bare gå ind i den. TV! Jeg vil gerne have den her loyale stol. Oh my god! Nej, jeg vil! Hvad? Hvad, Simi? Jeg er inde i muren. Og jeg kan ikke... Okay, jeg kan godt no-clip ud. Hallo, hvad fuck laver du? Prøv at stirre på det her. Det er så trippy at stirre på det. Rent faktisk ikke. Kan du være med det der pis?